Jeg tror ikke bare, det var fordi vi stod der, eller gør det ikke? Så her til sidste på ugen skal jeg bare ligge heroppe, der bliver 25 grader. Ja, det skal du da. Med 5-7 valpe på dig. Hvor lækker. Det var det, de her bare kigge på det. Øfle. Så skal vi have den hen. Nej, det er den. Jo, den her. Fordi der er kop på den. Kunne da godt have en lille karret der. Hvem er det, der har fået lilla nejler? Det er det. Skal ud af mig. Så kommer jeg til at bølle pakken. Ja. Og stritter, det kan man se. De har knækket. Ja, det var stritter. Tia. Tia. Hæl, den går bare. Nej, hæl.